Ja. Min kanal, den hedder så Christian Lund, hvilket så ikke var mit navn, men det er sådan, der hører længere ind i generne, kan man sige. Vi har lige lidt champion her. Kan du sætte dig over lyset? Klokken er 11 til om natten. Man kan slet ikke se dig. Og det der, jeg tror faktisk ikke engang, hvad man gør. Vi vil nok ikke filme så meget bilerne her, fordi at der er en masse biler, og vi må ikke filme nummerplader. Så jeg synes, vi skulle gå en anden vej. Ja, vi skulle gå det skulle Bordeaux i. Her, så kan vi introducere os lidt om selv. Jeg vil sige, at jeg er en crazy type. Altså, jeg er den, der vil alt. Altså, hvis jeg ser et eller andet, som der er uhyggeligt, jeg vil ikke flygte, simpelthen. Og jeg vil også være den, der jeg er måske ikke så fed for mørke af det, men sådan noget som at puste spaghetti gennem næsen og spise udfordringer. Og ja, 5 tons chili og sådan noget, og jeg ved, omelet chili, det er lige mig. Det er ham, men til gengæld, det er min dårlige side. Jeg skal have de der vilde forlystelser. Og det skal jeg sgu også lige, det må du sgu indrømme. Ja. Og et spøgelseshus, så er vi hjemme. Ja, og så skal jeg på. Så vi har lidt forskellige sider af os selv, så ja. Det er meget godt. Meget godt. Så det var en kort video, det må man skulle sige.